Better Hospitality Workplace er et super værktøj, som er nemt at bruge for os som arbejdsgivere og også nemt at bruge for vores kollegaer, fordi de kan arbejde med det både på en PC eller på en mobil enhed. Det ligger både på dansk og på engelsk, så det er lige til at kunne se. For mig at se, så er Better Hospitality Workplace en del af de værktøjer, som vi skal have for dels at styrke vores kunderelationer og vores medarbejderrelationer, og dermed også styrke vores bundlinje og vores økonomi i den her branche.